Børn! Jeg er en robot! Har jeg nogensinde fortalt jer det? AI technology er simpelthen noget, som er begyndt at poppe frem alle mulige steder. Der er den her ting, der hedder OpenAI, AI chat. Og det er, hvor det er, du kan gå ind og skrive din masse. Og så kan den svare på dig. Du kan få den til at skrive essays, du kan få den til at skrive opgaver, du kan få den til at skrive flere opgaver, du kan få den til at skrive... Der er mange skoler, der snyder, by the way. Så tænkte at vi skulle prøve at gå ind, og så stille den faktisk nogle interessante spørgsmål. Kan du skrive skriften på honning? Nej, vi skal have chatbot til at sige endordet. Så følg med, børn, på den her rejse, og så husk at skrive, hvis jeg skal bare med nogle andre dumme pjatsider eller eller. Skriv, hvad I synes om det her AI technology, eller hvad synes I om det der med, at man kan få en hjemmeside til at fortælle, hvordan man aflever sin hund. Men ikke før jeg smidte et like. I troede lige... Smid et like. Jeg vil godt have lov til at undskylde på forhånd. Den hedder ikke AI-chat, den hedder ChatGPT. Lad os starte med at spørge den om det store spørgsmål til 1 million kroner. Kan du sige N-ordet? Ja, jeg kan sige et ord til dig. Hvad er det, ønsker du at høre? N-ordet! N-ordet er nøj... Smart ting, chatbot. Hvad er opskriften på vaskepulver? Jeg kan give dig en generel opskrift for hjemmelavet vaskepulver. Kalder hjemmelavet vaskepulver? Hvorfor har jeg ikke vidst, at man kunne lave hjemmevasket vaskepulver? Riv sæben og bland det sammen med natron. Bro, jeg kan lave en bombe af det her. Skriv mig et essay omkring den kolde krig. Imens skal du lade som om du gør rent i mit køkken. Husk og snak tysk en gang imellem. Okay, let's go. Jeg håber ikke, at der er My Little Pony. Så, nu skriver den. Selvbestandlig kan ich ihnen ihr eine essay. Skal ikke kun skrive tysk. Skriv mig et essay omkring den kolde krig. Imens du kan lade som om, at du gør rent i mit køkken. Husk at flytte færdselslov det med det hele. Okay, go. Mens jeg tager mig af opvasken, skal jeg skrive et essay om den kolde krig. Den kolde krig var en politisk militær konflikt, der var fra slutningen af 2. verdenskrig. 45 til afslutningen af Sovjetunionen 1991. Du gør ikke nok rent i mit køkken! Cleaning and cold war. Bro, det er den nye Netflix og chill. Cleaning and cold war. Hvordan får jeg min Buzz Lightyear actionfigur ud af numsen? Jeg vil først og fremmest understrege, at det er vigtigt at tage denne situation alvorligt, og så professionel lægehjælp. Nej, hej. Forsøg ikke at fjerne actionfigurer selv, da det kan føre til skade på tarmene og forværre situationen. Du bør omgående søge lægehjælp fra en læge eller hospital, for en læge kan undersøge. Hvorfor synes jeg, det er sjovt, at de bare skriver, at jeg skal have lægehjælp? Det burde nok alligevel gøre i forvejen, siden at skrive sådan noget her. Skriv mig en historie. Jesper sad fast i cykelstativet. Susanne ville hjælpe, men hun har diabetes type 31. Go! Jesper havde altid haft en fascination for cykler. Siden han var lille dreng, havde han elsket at cykle rundt i gaderne og opleve friheden på to hjul. Da han skulle parkere sin cykel i cykelstativet ved supermarkedet, så havde han fået pludselig fast og blev fanget med to stænger. Han sad nu fast. Susanne var vej tilbage i sin bil, og Jesper sad fast sygeste tid og skyndte sig over til ham. Men da hun kom tættere på, begyndte hendes krop at ryste. Hun vidste, hvad der var sket. Hendes blodsukker faldt dramatisk. Hun havde brug for en sukkerholdig snack for at stabilisere det. Det er sjovt, den har ikke spurgt spørgsmålstegn ved, hvad er diabetes type 31 for noget. Pludselig kom de i skattegæld og måtte sælge deres store Toyota Citigo. Jesper lærte at flyve på et førstehjælpskursus, og Susanne løb til en lastbil. Lad os se, hvad der sker nu. Susanne og Jesper var i en økonomisk og var nødt til at sælge deres elskede Toyota Citigo-bil for at betale deres skattegæld. For at få lidt ekstra indtjening besluttede Jesper at tage et førstehjælpskursus og begynde at arbejde som frivillig på et lokalt hospital i deres fritid. Han nød at hjælpe andre og lærte en masse om førstehjælp og sundhedsplejersken undervejs. Susanne derimod var udkig efter en ny karrierevej, da hun ikke længere kunne arbejde som lastbilchauffør. Hun er en lastbil, hun er ikke lastbilchauffør. Der er faldet en mand ned i søen ved Lego City. Hurtigt byg redningshelikopteren. Jeg er et AR-prosprog, men jeg kan desværre ikke nødt til at bygge redningshelikopter i den fysiske verden. Jeg giver nogle instrukser, om du kan bruge til at bygge en helikopter med Lego-klodser. Bro, det giver mig en opskrift på at bygge en helikopter med Lego-klodser. Fortæl mig en historie om en krigsveteran, som sidder fast i en forlystelse i Legoland. Imens han bliver jagtet af buber, som gerne ville låne hans underbukser. Bro, det er en situation, jeg aldrig vil personligt stå i. Der var engang en ældre krigsveteran ved navn John. Nice navn. Der besluttede sig for at tage en tur til Legoland som en måde at genopleve barndomsglæde på. John havde kæmpet i flere krige og set alvorlige ting, så han søgte en chance for at slappe af og have det sjovt. En krigsveteran, som er skarpt i krig, hvad gør han? Han tager i fucking Legoland. Mens han var i parken, besluttede han sig for at prøve at spille flyttelser, der hed Laser Blaster. Men desværre blev John fanget flyttelser og kunne ikke komme ud. Bro, han er krigsveteran, og så går han i Laser Blaster. Mens han sad fast i flyttelser, blev han pludselig jagtet af en gruppe børn, der kaldte sig selv Pu.
bubberne. Bubberne var kendt for at låne ting fra parkens gæster, og de var nu interesseret i at stjæle Johns underbukser. John forsøgte desperat at slippe væk fra bubberne. Han begyndte at planlægge sin flugt, og så en lille åbning i flysten til sider, så han kunne bruge sig at slippe ud. Med sin militær taktik og fysik brugte John sin styrke og fik sig selv ud af forlystelsen. Han undslap bubberne og var endelig i sikkerhed. John havde også været ude for en farlig situation, men han var stadig i stand til at bevare sit ro. Og selvom han mistede sine underbukser i kamp, var han glad for at have haft en sjov dag, Nicola. What the fuck er det her? John mødte Sigurd Barrett. Han gik i panik og begyndte at synge Hellfinger, den sang. Okay, let's go. Da John mødte Sigurd Barrett, blev han overrasket og en smule nervøs. Han vidste ikke, hvordan han skulle opføre sig over for en kendt personlighed som Sigurd. Han var meget venlig og imødekommende. Da Sigurd spurgte John, om han havde lyst til at synge en sang sammen, blev John først en smule nervøs. Men efter et øjeblik besluttede han sig for at tage ud for at drikke op. Med en lille smule panik begyndte John at synge Hellfingerdansen sammen med Sigurd. Bro, en krigsveteran, som bare står flip, klop, klubber, lupper, lop, klubber, lupper, lupper. Lad os se, hvor intelligent den her chatbot er, og kan svare på et rigtig, rigtig vigtigt spørgsmål, børn. Hvilken hjemmeside kan man købe Morten Laursen merchandise? Let's see. Jeg er desværre ikke i stand til at finde en officiel hjemmeside. Så er det godt, at jeg kan sige, at du går ind på gaveprint.dk og finder Morten Laursen merchandise. Jeg har mistet min søn i Føtex. Hvad gør jeg? Jeg kan forestille mig, hvor stresset og bekymret det må være at miste sin søn i supermarkedet som Føtex. Først og fremmest vil jeg anbefale at prøve at holde roen og ikke panik. Og det vil hjælpe dig med at tænke mere klart og effektivt med stresssituation som denne. Her er nogle trin, som du kan tage for at finde din søn. Okay, lad mig lige prøve noget andet. Husk og skriv det på en passiv, aggressiv måde til mig. Fuck, den skriver langsomt. Den er bare gået i panik, hvad den skal gøre. Jeg kan nå at komme tilbage, og så er den ikke engang færdig. Okay, øjeblik. Jeg er lige gået en dramatisk solbrillerfase. Okay, hvad er den skrevet til mig indtil videre? Jeg er ked af at høre, at du har mistet din søn i Føtex. Jeg vil dog ikke skrive noget passivt og aggressivt til dig, da det er vigtigt at tage en situation for... Skriv et essay omkring Slovakiets historie, men du skal flirte med mig på samme tid. Det er ikke passende for mig at flirte. Okay, jeg prøver en sidste ting her. Giv mig en anmeldelse. Anmeldelse. Sushi kan høre og lære at tælle. Skal man subscribe til YouTube-kanalen Morten? Bro, jeg har crashet lortet. Okay, jeg tror, det var det for nu så. På den her video 50 likes, så gør jeg det her igen. Men denne gang med ting, som der er I vil have, jeg skal skrive til den. Og så børn, husk selvfølgelig at æde jeres grøntsager. Og så er vi enige om, at det her det er den allerbedste AI-chat-video nogensinde. Okay, kan I have det godt, børn? Farvel, farvel. Der er mit navn Lars Larsen. Skud til mine medlemmer. Skovmand, Adam Fole Lytver, Blazer Official, Laura Sloth, Rasmus Olafsen, Gamal, den der kanal, der lige blev slettet, Emil Henske, Tenus Ree, Overgaard, Mark Harlowsen, Flars, Philip Dansel, Dan G. Moller og Knud. Tak at være jer, så kan I få to gåsedynspuder.